navn er Jon Ring Nielsen. Jeg er dyrlæge medejer i Ansat Dyrehospital. Her står vi inde i vores MRI-rum, hvor vi kan scanne hestens ben i forbindelse med halshed. Vi har siden 2009 MRI-scannet og i dag opnået stor erfaring og er de førende i MRI-scanning i Danmark. Udstyret vi råder over er specialudviklet til scanning af hest. Scannerne er udviklet, så hesten kan blive scannet stående, hvilket betyder, at den ikke skal i fuld narkose for at få foretaget en MR-scanning. En MR-scanning tager typisk mellem 1 og 2 timer. Udfordringen ved halvtidsundersøgelse er, at hesten ikke kan fortælle os, hvor smerten sidder, eller om smerten primært sidder i knogle, eller bløddele, eller begge dele. Røntgen er eksempelvis ikke god til at påvise bløddelsskader, og ultralyd har ikke den samme opløsning og dybde. MRI kan give højdetaljerede billeder af bløddelsstrukturerne og knogleforandringerne, og endda knogleforandringer inde i knoglevævet. MRI kan ikke bruges til at screene hele benet, da undersøgelsen er ret tidskrævende. Det er derfor nødvendigt at foretage en klinisk undersøgelse efterfulgt af blokader, som lokaliserer området, der efterfølgende kan undersøges med MRI. MRI giver os mulighed for sikkert at diagnosticere ledbåndsskader, seneskader og endda brudskader. Dette giver muligheden for at give den mest sikre prognosevurdering og derved også igangsætte den mest optimale behandling.